Tyveri af campingvogn er aldrig særlig sjovt, og vi vil gerne vise dig et udpluk af, hvilke muligheder der er for at sikre den. Vi starter ude ved koblingen, hvor vi kobler køretøjet sammen med bilen. Og her er det en god idé at få sikret selve låsen, både når man er påmonteret og afmonteret. Der findes mange forskellige typer. Det skal selvfølgelig passe til den koblingstype, som man sætter på. Og i det her tilfælde så er det en alkolås, som vi sætter på her. Denne her type lås, den låser for, at man ikke kan hive håndtaget op, så man kan udløse kuglen. Og det gælder både, når den er påmonteret og når den er afmonteret. Så den er en helgardering. Har man en anden koblingstype, så findes der selvfølgelig også andre former for låse. Og så findes der den billige løsning her, og det fungerer ikke 100%. Indbrudssikring findes i forskellige former, og her viser vi et par eksempler. Her er et eksempel på, hvordan man kan sikre sin dør yderligere ud over den lås, der er i. Det her det er en bøjle, som man bliver monteret på vognen, og som kan dreje ind og ud, og så kan den låses af med en nøgle her. Og så er døren ekstra låst. Så findes der en anden type eller andre typer. I det her tilfælde en lås, hvor den kan sættes hen over på tværs og låse døren af. Inde i campingvognen vil man jo selvfølgelig også gerne være sikret. Det kan for eksempel være, hvis man er parkeret et eller andet sted på en parkeringsplads og vil overnatte. Og så er sådan noget som overfald med gas, hvor man bliver bedøvet. Det er jo selvfølgelig også noget, man skal tage højde for. Og der findes i dag nogle narkosealarmer, som man kan benytte i den forbindelse, så man kan sove trygt i løbet af natten. Sikring af de her forskellige typer på campingvognen og så videre, det koster selvfølgelig nogle penge, men det er set i forhold til, hvad man kan komme ud for, og hvad alternativet er, at man mister sin campingvogn, eller man bliver overfaldet og ikke har det godt, så er det langt at foretrække.